Jeg hedder Anders Nolting Bundgaard. Jeg har arbejdet i den finansielle sektor igennem mange år. Jeg har blandt andet arbejdet i største bank, som Danske Bank, Sydbank og Spar Nord. Her har jeg rådgivet både privat- og erhvervskunder gennem økonomiske problemstillinger, som køb af bolig, erhvervsejendomme, generationsskifte, lån og kreditter, stiftelse af virksomhed og de spændende problemstillinger, man ellers møder i den finansielle verden. Formålet med ProBusiness er at hjælpe kunder med at opfylde deres drømme og ønsker ved at tage dialogen og forhandlingen med de finansielle aktører, for at du får de bedste vilkår. De punkter, som mine kunder lægger mest vægt på, er, at jeg rådgiver ud fra, hvad der er bedst for mine kunder, og at jeg altid finder de bedste løsninger til dem. At jeg er tilgængelig, når der er brug for rådgivning, og de kan regne med et hurtigt svar. Vi altid afstemmer forventninger og holder, hvad vi lover. At vi har et længere og tillidsfuldt samarbejde. Så hvis det også matcher dine forventninger og ønsker, så er du hjertelig velkommen til at kontakte.